Det er Alex. Velkommen til en Commodore 64 emulator, der hedder CSS 64 version 3.6. I dag skal vi prøve at spille, der hedder Great Giant Sisters. Og jeg vil lige prøve, jeg skal lige have den til at load her. Giant Sisters. Sådan der. Det her, det er de spil, jeg spillede allermest på min Commodore 64. Det er et fantastisk spil. Det er total rip-off af Super Mario Brothers og Mario Brothers fra Nintendo fra starten af 80'erne. Og det blev også fjernet lynhurtigt fra hylderne igen, men ikke før alle og enhver, der spillede gode Commodore 64-spil, havde fået en kopi af spillet. Og det er et af mine absolut favoritspil. Så det her, det er menuen. Meget simpelt. Tryk 1 for 1 player og 2 for 2 player. Og det er fra 87 af Time Warp firmaet Great Giant Sisters. Det er spillet. Musikken er Chris Hulsbæk. Det er fantastisk musik. Så lad os prøve at komme i gang her. Det er længe siden, jeg har spillet det, men jeg kan huske stadig rigtig meget af det. Så lad os prøve at se. Hvis nogen af jer er gamle nørder, ligesom mig, der har spillet computer i 80'erne, så vil I genkende det her spil her. Og som sagt, så er det et af mine absolut favoritspil. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan huske at forklare, hvad der skete her. Den første, jeg samlede op derhen, det var den første power-up, der gjorde, at jeg gik fra at have kort hår og hat på til at have stridt hår. Og det gør, at med mit stridt hår kan jeg ødelægge blokke. Den anden power-up, jeg samler op, det er sådan en lille lyn. Det gør, at jeg ikke skyder. Og det er rigtig vigtigt. Det kommer vi til senere, hvorfor det er vigtigt. Det giver selvfølgelig sig selv, at jeg kan skyde monsteren for eksempel. Men det her hår her, det gør, at jeg kan ødelægge blokke. Og i nogle situationer, der er der stadig, der kan være svært at komme forbi, hvis ikke du kan ødelægge blokke. Okay. Sådan. Her i, der er to lyn. Det er så skud, der bouncer. Det vil sige, hvis jeg stiller mig det rigtige sted her, så jeg ikke husker, hvor det er henne. Sådan der. Så kan vi simpelthen bounce skuddet frem og tilbage, så det rammer fjenderne. Her er det så et jordbær. Det er homing skud. Så nu, når jeg skyder, så finder skuddet selv en fjende, hvis der er en fjende på skærmen. Oppe i toppen, der har vi min score øverst til venstre. Og derudover sådan det med mange diamanter, jeg har samlet op. Jeg har 30 i øjeblikket. Så er der min liv. Der har jeg 3, og vi er i gang med bane 3 i øjeblikket. Der er tusindvis af secrets i det her spil her. Der er faktisk en lige her, så man kan finde den. Så man kan huske, hvor der er. Det er 15, hvis det ikke er 20-25 år siden måske. Jeg har spillet sidst, og jeg kan stadigvæk huske, hvor monsteren er, hvor secrets er. Så meget har jeg spillet det. Det er fantastisk. Det jeg fandt, det var en time warp. Jeg er warpet frem til bane 6, så jeg slap for at spille bane 4, 5. Hele bane 3 faktisk. Hele bane 4 og hele bane 5. Og nu er vi så hoppet frem til bane 6. Her kan jeg gøre noget specielt, hvis jeg kan komme derop stadigvæk, det kan jeg. Her kan jeg nemlig cheese hele banen, og så bare løbe herinde og her. Og så når jeg kommer længere hen, så kan jeg hoppe ned her. Og så er vi kommet forbi alt det svære på banen. Så er der sådan nogle huller, man kan falde ned i og dø. Men I kan se, at det hul, der er hernede, der er ligesom sådan blå vand nede på bunden. Og det betyder, at der er en secret hernede. Så når jeg hopper herned, så kommer jeg ned til sådan en secret bane, hvor jeg så kan samle ting op. Jeg elskede det her spil. Jeg gør det stadigvæk. Det er et fantastisk platformspil. Det er meget, meget simpelt. Ligesom Mario Brothers spillene, de jo også er. Og det har bare gjort, at det er et fantastisk spil. Jeg prøver at optage mig noget andet software. Jeg bruger et program, der hedder Bandicam. Jeg har købt det for længe siden, fordi jeg troede, det var bedre end Fraps. Det er det også på nogle områder, men det har en tendens til at få billede og lyd til at det kommer ud af synk, altså hvor enten min kommentarspor er før eller efter lyden fra spillet. Og det er jo voldsomt irriterende. Men nu prøver jeg lige at optage med, i stedet for variabel framerate, så kører jeg med konstant framerate. Eller bitrate, eller hvad der er. Ej, det var rigtig skidt. Jeg har i hvert fald ændret det fra variabel til fast. Og jeg kan ikke huske, om det er bitrate eller framerate, eller jeg kan ikke huske, hvad det er. Men det er noget, som jeg blev opfordret til at prøve at ændre af andre, der har brugt det her program og har haft problemer med det her synk-problem. Sådan der skulle være gjort det. Så nu mister vi et liv. Det var for dårligt. Alex, du er bedre end det her. Okay, nu er vi kommet til vores første undergrundsbane her. Så skifter musikken til undergrundsbane-musikken her. Nu skal vi vende på alle de her øjne her. Okay, og ham der. Ej, jeg fik ham, og så hoppede jeg i vandet. Det var totalt skrald, Alex. Kom nu. You can do it. I believe in me. Okay, så kommer 3. 1, 2, 3. Og så den fjerde, han kommer først, når vi hopper herud. Så vi hopper der, og så hopper vi væk igen. Så hopper vi tilbage. De her broer, jeg går på nu, de forsvinder under dine fødder. Jeg hader dem. Her skal vi helst op på den øverste platform og gå. Selvom der går et monster derop.
Den nederste platform, den er nemlig ikke rar at gå på. Sådan, fordi så de her monster er de svære. De her underlige sugekoppe, dem så eller hvad det er, dem kan du ikke slå ihjel. Og her kommer vi så til vores første boss fight. Så skal vi bare se, hvordan vi klarer ham. Vi hopper over ham. Det kunne man nemlig dengang. Og I skal også huske, at dengang spillene for dengang, der var ikke nogen save-funktion. Når du døde, så er du game over. Så er du helt forfra. Wow, vi skal lige passe på de der vandrende rør der. De er voldsomt farlige, du kan ikke slå dem ihjel. Hov, der er en blå mere hernede, kan I se? Endnu en bonusbane med bonusdiamanter, så vi kan få flere ekstra liv. Var det fedt, var det fedt. Jeg vil også lige nævne, at hvis du er gammel Commodore 64 nørd, eller du har spillet Commodore 64, og der er et spil, du helt vildt godt kunne lide, så prøv lige at nævne det, fordi så vil jeg se, om jeg ikke kan finde det. Jeg kunne godt tænke mig at lave flere af de her videoer her. Jeg er totalt nørd af de her gammeldags ting her. Jeg elsker at gå tilbage og mindes om dengang, jeg var 12 år gammel og spillede det her for fuld udblæsning hele dagen. Og det var bare det fedeste i verden. Også den her grafik her, der var sej dengang, altså. Nu er Commodore 64, som det her det er lavet på, det er en 8-bit maskine. Det vil sige, at der er kun 16 farver på maskinen, og den har kun noget, der hedder en SID-chip til at lave lyden. Det er en meget simpel chip, hvor den kan have tre spor med lyd, og den kan ikke lave digitaliseret lyd. Så det er allesammen sådan noget, det er allesammen sådan noget falsk lyd, eller hvad man skal sige. Jeg lige blevet befanget af ham der. Det er allesammen sådan noget computerlyd. Åh, giv mig den der skyder der. Ja tak. Ja tak. Men det her, det var toppen af poppen, dengang jeg var ung, altså. Det her, det var samtidig med... Mario Brothers var på en håndholdt enhed, den der... Hvad hed den? Den, man sad med i bilen, alle sammen. En Game Boy. Hvor folk, de spillede i sort-hvid på deres Game Boy, uden baggrundslys. Så hvis du ikke sad et opløst rum, så var der bare too bad. Så kunne du ikke se noget på din skærm. Åh, vi skal ikke lande på den der spike der. Her skal vi hoppe, og så skal vi glide op ad siden på den her. Så skal vi lande på toppen. Det er et svært hop. Sådan. Og jeg kan huske det første forsøg. Jeg har failet på den her bane så mange gange. Det er rigtigt, jeg kan skyde. Den er skyde. Ja, den der bi, den får mig altid. Altid. Og nu har jeg ikke hverken mit hår eller mit skud. Og det vil sige, at nu kan jeg ikke gøre noget ved det her. Så nu skal vi frem til bilen bliver aktiveret, og så skal vi op og hoppe på den. Og så igen her, og hoppe over den der. Og så tager jeg, okay, godt. Det var lige før jeg... nej, nu faldt vi ned her, det er ikke så godt. Og tiden går op i højre hjørne. Der er ikke nogen kære morgen. Når tiden kommer ned på 0, så er det... Så dør du. Jeg havde den her. Okay, her er to udgange. Du kommer det samme sted hen. Men den ene af dem er svær end den anden. Okay, bane 12. Hvor langt tror jeg, vi kan komme? Jeg kan ikke huske, hvor mange baner der er. Der er voldsomt mange baner. Det der hop der, det har også slået mig ihjel 100 gange. Her skal vi lige time det her med fiskene. Så skal vi herover, og så skal vi lige vente på ham der. Og så skal vi hoppe over ham, og så kommer der sådan en der. Det gør ikke noget. En anden ting det her er, at når du hopper, så længere tid du hopper, holder hopknappen nede. Her er dragen. Okay, dragen kan vi ikke klare. Vi har ikke nogen skud. Det vi så kan gøre, det er, at vi kan vente til han angriber. Og så skal vi ned, og så skal vi løbe under ham. Sådan der. Se lige der. Jeg er totalt pro. Jeg ved faktisk ikke, om man kan slå det ihjel. Jeg har aldrig nogensinde slået dem ihjel. Jeg har altid bare løbet forbi dem. Hvad er en 13? Det er for vildt, jeg kan huske alt det her. Prøv at tænke på, hvor længe siden det er spillet. Det er 20, 25 år siden, 30 år siden måske. Ja, giv mig et skud. Den her, den er også lidt speciel. Den sort der. De her bolde her, de er voldsomt irriterende. Prøv lige at se den animation. Det var totalt toppen af poppen, den animation der. De sorte her, den kan du stå ovenpå, men hvis du går ind i siden på den, så mener jeg, at du tager skade. Kan vi nok ham der? Det kan vi godt. Også ham der. Det gør en stor forskel, at du kan skyde. Jeg kan ikke huske, om der er nogle power-ups i den der. Det er der ikke. Her er en secret med. Okay, den er lidt speciel. Der skal man nemlig lige være lidt på. Lidt hurtigt på knapperne her. Og må få alle de her diamanter. Ja, sådan. Nej. Jeg kan ikke lade en diamant blive. No diamonds left behind. Skal vi lige prøve, at vi ruller ind i siden på den sort der. Og så hop der. Okay. Det her det er skidt. Jeg skulle egentlig helst... Jeg skal oven på den her. Kan jeg gøre det? Ja, sådan der. Jeg vil se mine gamle skills også her. De er ikke væk endnu. Der har jeg også stået mange gange.
Og hver gang du dør og går game over, så skal du helt tilbage på bane 1, og for at komme her til at blive lidt bedre til spillet. Så her kommer et øje. Der plejer man at skulle vente på ham, men nu kan jeg skyde, så jeg skal lige herned. Der er en mere af dem her. Nå, det er også ligegyldigt. Vi går ikke efter at komme så langt som muligt. Vi vil bare spille indtil jeg dør, så jeg kan vise jer spillet. Og fortælle jer om, hvor fed en maskine 64'erne var dengang. I de gode gamle dage. Der er nogle mursten her oppe i toppen, vi ikke kan ødelægge. Så der kommer der et øje her. Sådan, skal vi lige vente på ham. Så kommer der et mere her. Skal vi skyde ham? Det kan vi nemlig. Og jeg har ikke de her skud, der bouncer. Okay, så må vi hoppe ned og time det her noget. Sådan. Her kommer der fisk. Nej, det gør der ikke. Det er ikke den her bane. Okay. Her skal vi hoppe lige snart, vi lander på den der. Og så skal vi hoppe der. Og så er vi ude. Og så er vi bane 15. Prøv lige at se. Jeg er totalt pro til det her. Jeg skulle tro, at jeg har spillet det hele min barndom, hvilket jeg også har. Okay, nu fik jeg gjort det her forkert. Hvis man gør det rigtigt, så kan du få dem til at gå oven i hinanden. Okay, så døde jeg selvfølgelig, fordi jeg har en hat. Hvis jeg timer det her med skærmen scroller, så skal jeg ham til at gå i kanten af skærmen. Sådan, fordi så ham den anden, han hopper ned, og så går de oven i hinanden. Sådan. Er der en power-up der? Det var der ikke. Er der en herinde? Det var der heller ikke. Okay. Det der ild der, der er. Ovenpå de her, det slår der altså også. Ja, alting slår der ihjel i det her spil her. Her skal vi lande på den anden side af ilden. Det gjorde vi ikke. Vi landede oven i ilden. Det var dumt. Så er der forfra. Yes. Ah, okay, vi kommer her hen til ilden. Det er godt. Der er sådan nogle ligesom checkpoints undervejs. Oh, sidste forsøg. Ellers er det game over. It's game over, man. It's game over. Okay. Sidste forsøg. Og så skal vi overlande på den sort. Og så skal vi herop. Og så skal vi hoppe hele vejen over. Og så skal vi masse ham Benny hernede. Eller hvad han nu hedder. Og her skal vi lige være forsigtige, fordi ham der, han kan nå os. Okay. Vi hopper over de her bolde her. De havde verdens fedeste animation, dengang jeg var 12 år gammel. Her skal vi time det med den her platform. Den skal være på vej ned. Ellers så kommer du ikke ud af banen, og så er det bare slut. Ja, så som jeg sagde tidligere, så hvis der er nogle 64-spil, I kan huske og synes var fantastisk fede, så sig lige til. Det kan være, jeg kan finde dem og prøve dem. Det vil jeg meget gerne. Og nu håber jeg, at den her optagelse her, den bliver god. Åh, jeg skulle være den i midten her. Glemte jeg. Nej. Så er det game over. Okay. Sådan skal man huske. Du skal huske, at du skal ind der. Og jeg kan ikke skrive. Jeg skriver bare, hallo. Det er mig. Eller noget. Det ved jeg ikke. Det var, hvad jeg ramte. Så. Jeg håber, at den her video bliver god. At lyd og billede passer sammen. Hvis ikke, så beklager jeg. Tak fordi du så med. Pas rigtig godt på dig selv. Og så ser vi i den næste video, hvordan det bliver. Hej hej.